venner. Godmorgen, venner. Hej, venner. Godmorgen, venner. Hej, venner. Good morning, guys. Godmorgen, venner. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. They say Mike's about to blow them. Tell me something that I don't know. With the crowd bouncing like boggles. You can come on the tour bus, just please no photos. Who's the one you wanted? Cause it's taking you for granted. Cause we be going off on the offense. Cause I've been on every single song I put my pin on. No, they don't know. Or maybe they starting to. Cause I work so good morning, guys. Vi drikker nok af vandet. Ja, I'm taking that face to face. Got a bottle in my hand, I'm facing that. Det er pulling it. Say happening, I'm fanatic. Every night is cinematic. You roll with us, and we won't live forever. But I will remember when I met you. Velkommen til den her video. I dag, der er mig og min mor i lufthavnen, fordi vi skal til Serbien! Vi rødder tomater. Status er, at vi lige er kommet i lufthavnen, og ja. Vi lader bare, som om vi lærker. Og de her turtelduer går her. We are not invited, so now we're going to get some Burger King. See you later! Jo. Igen er jeg alene. Siger det bare. Jeg er ikke helt retardo. Hey, sluk lige for mig. Hej. Hej. Ja. Det er den populære Lola, hende der. Hvad? Hej! Jeg bare tilbage, og går i dag, når tager jeg min tøj. Det er rigtig tænkt, at det er vand. Hvem er der normalt en med? Hvad? Hvem er det? Hej venner, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der står vi på toilet, fordi at vi er i lufthavnen alle sammen. Det er nemlig i dag, at mig og min skønne klasse, vi skal flyve til... Ja. Det skal vi. Vi skal flyve til Beograd. Vi skal til Serbien på studietur, vi skal til Beograd. Og vi skal simpelthen til abort nu, så jeg vil egentlig bare lige sige velkommen. Abort? Ja, abort. Altså, kan I ikke finde ud af noget? Don't judge challenge. Nej, vi er i Serbien nu. Hej vlogget. Har I savnet Lola? Klokken er 19:23, og vi er lige landet. Nu skal vi ned og have vores bagage, og så skal vi tage en bus til hotellet. Så super. Jeg vil gerne shout out til min supermajor bror. Han hedder Albert. Albert. Hej Albert. Nu er klokken 1:30, og vi er alle sammen lige på vores værelser. Nu skal vi ned i det lokale supermarked for at finde noget at drikke. Vi har lige fundet ud af, at alle vores pigers yndlingsmusik ligger på vores vej. Så vi klager ikke. Jeg skal have billeder hernede. Jeg elsker anderledes chokolade. Nu er klokken 2:30, og vi er alle sammen så småt ved at gå i seng. Vi skal op klokken 7:30 i morgen, og klokken er allerede 2:30, så vi vil smutte i seng nu, og så ses vi ellers bare i morgen. Det er nu første morgen på hotellet, og vi er på vej ned til vores første morgenmad, og det bliver super spændende, fordi vi har hørt, at man spiser kød til morgenmad her i Serbien. Der er Peter. Hej Peter. Det er det med æble. Nå, de der sko. Jeg elsker det der outfit der. De er tvang mig til at lave den der forsyre. Jeg ved godt, jeg skal lade, men det er ikke min skyld. Good morning, guys. Vi drikker nok af vandet. Ja, prøv at tage. Nå. Godmorgen. Prøv at jeg vlogger også, og det var nogle respektive. Jesus, vi er alle sammen YouTube i den her klasse. Mig og Lola er lige gået tilbage på værelset, og vi så vores snit til at... Siger det? Siger det? Vi så vores snit til at lave en lille room tour, fordi at vi er det eneste, der er her. Nu kommer jeg derinde her. Så der er Køjsing her, Sofia, Regitze, Datea, Viola, Lola, Freja, Olga, Cornelia,
og Lærke og Fiona. Vi havde forestillet os, at det ville være sådan virkelig shady og sådan nogle ret ulækre værelser. Virkelig sådan et sted, hvor man bare ikke har lyst til at fylde sig hjemme. Præcis. Men det var faktisk virkelig, virkelig hyggeligt. Jeg er virkelig positiv over. Ja. Er der en, der vil opdatere, hvad vi skal i dag? Okay, vi skal ud og gå. Vi skal op til det der fort. Fort? Nu er klokken 9:30, og vi er alle sammen på vej ned til sådan en vækstautomat, fordi vi har alle sammen fået euro med, og det kan man ikke bruge hernede, så det er lidt et problem. Og så skal vi ellers ud på en eller anden tur. Og så skal vi videre til sådan noget, der hedder St. Saver Kirke, som der er sådan en virkelig, virkelig flot, stor kirke. Ja, og så bagefter det, så bliver vi bare ladt fri, og så skal vi, Så skal vi sightseeing! Ja. Altså det vil sige, tage Insta-billeder på det. Den eneste er en danser. Ej, den er helt summet ind, øv! Jeg vil så gerne have en iskraft her. Jeg vil have en iskraft her. Hvorfor er vi i Jurassic Park lige pludselig? Bare lige på Instagram. Instagram kommer stå lige her. Men min, den står ind over det hele med stor fed sort skrift. Jeg bytter om på alle jeres brugernavne, så de ikke kan forstå noget. Det er lidt nøjende. Vi har fundet et indkøbscenter. Og vi skal i DM. Vi skal ind i DM og shoppe lidt. Fordi vi har lige fået en halv time til at hygge, inden vi skal mødes og lave noget kulturelt sammen. Ui ja. Det er så varmt i Serbien, det er så dejligt. Jeg har min nye kjole på. Så er vi på vej til Sankt Sava Kirken, som er rigtig flot. Det glæder vi os super meget til. Hvad er Sankt Sava Kirken? Det er sådan en stor kirke. What a lie. Oh. Jo, hvad vil du gerne sige? Jeg vil ikke sige noget alligevel. Vildt! Vildt! Jeg gik sætte dig! Nej! Nu er mig og nogle af pigerne lige gået ind på en restaurant for at spise vores første rigtige måltid i Serbien. Og lidt ligesom sådan en China Box sted. Og her er Freja. Hej Freja! Jeg har købt dig bæring den her nu. Super glad for mig. Hun er ikke okay. Og jeg er den eneste, der er klar. Hvem havde nogensinde troet det? Det er aldrig mig. Altså jeg filmer, så... Nej, men i forhold til... Mit? Ejo! Ejo! Okay. Godmorgen! Hvad skal vi slidet i dag? Er du slidet i dag? Hvad betyder det hovedet? Lola hun hovedet drikke i går. Jeg lå i min seng og så YouTube. Vi er nu på vej ud til et museum, der hedder House of Flowers. Det er et kristmuseum, og det bliver super spændende. Vi sidder lige nu og har frokost til Miss Nøjen. Vi har lige været ind og besøgt en dansk. Det var vildt fedt. Nå, vi har lige været ind og besøgt en dansk ambassade. Jeg kunne ikke holde min egen åben Lærke så. Men det var virkelig spændende. Vi var bare lidt trætte, okay? Mig og Emma er lige gået for alle andre, fordi vi vil gerne ud og shoppe. Vores yndlingsbutik Berska er nemlig hernede, og den har vi fundet, så vi er taget ud og shoppe. Lille aftensmad, fordi tøsen her har aldrig været på KFC. Nu er klokken 10, og mig og Emma er på vej ned på en lille hyggelig restaurant, der ligger lige sådan her ved siden af vores hotel. Vi har taget lidt en off-dag i dag, fordi alle de andre har bare taget helt selv ud i et shoppingcenter og hygget og spist mad. Vi tænkte, at vi lige vil få en hyggelig ende på aftenen og tage derned for at spise et stykke kage. Man kan ikke se det, men jeg lover, at vi har bestilt kage, okay? Godmorgen venner. I dag er det en ny dag, og vi skal igen ud og opleve en masse spændende ting. I dag så skal vi ud på et gymnasie, som studerer matematik, og det bliver super spændende. Vi skal bare ud og have timer med dem, og så har vi fået chancen for sådan at tale med dem og stille dem nogle spørgsmål, og jeg glæder mig egentlig bare til at se, hvordan det bliver. Den fokuserer bare på alle andre end mig altid. Jeg forstår ikke, hvad problemet er. Lærke, she is actually a... En lille update, for det er rigtig lang tid siden, jeg har filmet. Der skete det bare, at vi var ude på den der skole, hvor at vi mødte en masse serbiske drenge, som ikke fokuserer på mig, det var sjovt. Som ikke, eller nej, vi mødte en masse serbiske drenge. De fokuserede meget på dig. Og de var super søde, og det endte med, at de viste os lidt rundt i byen, og vi satte os hen og fik noget mad, og det var super hyggeligt. Nu har vi lige sagt farvel til dem, klokken er 4:30, og nu vil vi egentlig bare gå ind i nogle genbrugsbutikker, mig og pigerne. Vi har sådan
3 minutter, skal vi bare gå derind. Klokken den er nu 7:15, og vi er lige kommet ud på restaurant, der hedder Homa. Alt er rigtig, rigtig billigt her nede i Serbien, og derfor tænkte vi, at det helt klart var noget, vi skulle opleve. Men i hvert fald så venter vi egentlig bare lige nu på den første ret, og jeg kommer selvfølgelig til at filme den, så I kan se, hvad vi spiser. Man kan ikke se super meget, men vi har lige fået den første ret, som er en parmesanis, som åbenbart renser, så man er klar til at smage det første, siger Felix. Nu spiser vi en traditionel serbisk ret. Det er et eller andet trøffelost. Jeg har fået noget trøffel med noget appelsin, og det er super fancy, så det er min bare til at smage. Blæksprutte med noget pasta lavet på blæk eller sådan noget. Det er jeg ikke smagt. Jeg har smagt det. Ja, det er overdrevet. Jeg har ikke smagt det. Det er pasta, det er helt smagt. Kirsebær-is med noget rosenvandsskum. Kirsebær-is, det var også svært at sige. Det er i hvert fald, fordi vi har spist fisk, og nu skal vi spise kød. Og derfor skal man have noget, der renser munden. Har jeg ret? Vi spiser nu kalvetunge, og jeg er lidt skræmt, men det ser jo lækkert ud, og det dufter utrolig godt. Grisekæbe med rødvinsauce og rødbrød. Vi er nu nået til det aller sidste stop på den her fantastiske rejse, altså. Og det er dessert. Ligner en potteplante, det er så nuttet. Der er noget mintis i bunden, og så er der noget hvid chokolade mousse, tror jeg det var. Ja. Og så noget chokolade på toppen, og så et lille mintblad. Færdig med at spise lækker, lækker mad på Homa, og det var over alle forventninger. Kunne vi lide det? Vi kunne godt godt lide det. Det var virkelig, virkelig luksusmad, og vi er med det for evigt nu. Jeg ved, at der er nogle af de her skønne mennesker, der tager ud på bar, men det gider jeg ikke. Jeg vil gerne hjemme i min ting. Men tak for en god aften. Nintendo. Hør nej! Klokken den er nu ved at være 12:30, og jeg sidder egentlig bare alene på værelset. Alle de andre er siddet på sådan en bar, altså der ligger sådan en klods op af hotellet her inde ved siden af. Men jeg er simpelthen så træt, vi var ude at spise på den restaurant i 4 timer, og derfor er jeg simpelthen så smadret nu. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil tage mig et bad, og så lægge mig ned og se noget Netflix og noget YouTube. Og så vil jeg egentlig bare gå i seng, så jeg kan være frisk til i morgen. Så godnat, og vi ses i morgen. Jeg har slet ikke startet vloggen i dag, så vi skal altså starte. Kan I alle sammen sætte jer? Hej, seriøst. Godmorgen venner, og velkommen til en ny dag. I dag har vi været ude på Tesla Museet, og vi har også været ude på Krigsmuseet, men det har jeg desværre ikke fået filmet særlig meget af. Men i hvert fald, nu sidder vi op på et slik og sol. Ja, vi er meget højt oppe i luften lige nu. Det er i dag torsdag, og det er vores sidste hele dag hernede. Det er virkelig, virkelig ærgerligt. Super sjovt. Ej, det har været en super god tur, men nu er det simpelthen snart ved at slut. Og det er super flot. Vi er oppe ved det der fort. Ja, sådan en fort. Hvor at de to floder møder hinanden. Donau og Sava. Sava. Ja, lige præcis. Lad os finde vandet. Kom. Nå, ej, der kom lige en due. En due. Nå, hey. God aften, venner. Klokken den er 7 om aftenen. Fordi det sidste aften er nede, så vi er alle sammen ude at fællesspise inde på sådan en restaurant. Og det er super hyggeligt. Vi venter lige nu på maden. Jeg har badedragt på, fordi at, jeg har ikke noget fint tøj med, eller så jeg tænkte, nu tager jeg min badedragt på. Sjovt, ja! Du er den mest nuttede ninja, jeg kender. Oh my god. Hjælp mig lige. Shoot! Yeah. Hvis alle går i forskellige retninger. Jeg har det fint. Nu skal vi ud på sådan en bar hygge dem. Kan man se os? Godmorgen venner, og velkommen til den sidste dag her i Serbien. Det er fredag dag, og vi skal hjem lige om lidt, og det er super, super trist. Vi er alle pigerne gået ned på sådan en lille hygge morgenmadscafé ting, hvor vi ligesom sidder og nyder vores sidste morgenmad hernede. Vi har lige fået vores mad, og jeg har fået sådan en chokolade smoothie bowl, og det ser super lækker ud. Sammen en iskaffe og en appelsinjuice. Ej, hvor ser det lækkert ud. Oh, thank you. Thank you. Ej, den er flot med de der blomster på. Jeg filmer ikke! Nej! Because it's taking you for granted, destroy. Girl, someday you pray. Hvis jeg var en dreng. If I were a boy. Ej, hvor sygt! Nej! Fuck, det er
Klokken den er nu 12:05, og vi skal mødes på hotellet klokken 13:45, hvor vi så skal afsted mod lufthavnen. Men lige nu nyder vi egentlig bare den sidste sol, den sidste tid her i Beograd. Så mig og Gitte er egentlig bare lige ude og shoppe lidt og købe de sidste souvenirs og gaver med hjem. Hvor er vi på vej hen? Til lufthavnen måske? Til måske? Venner! Jeg bliver. Det er bare derfor. Helt anden dag! Jeg tænker, hvis vi lige kan give Christian og Henrik en hånd. Inshallah. Det er det. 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 Det